I Danmark er mere end hver fjerde bolig udsat for vejstøj, der er så høj, at den kan være skadelig. Og rigtig mange af dem er boliger i den almene sektor. Alligevel føler kun hver 10. beboer i almene boliger, at vejstøj er et stort problem. Måske har de fleste bare vendt sig til at skrue lidt højere op for tv'et. Eller til at have den støjende trafik som lydtapet om natten. Men hvad mange ikke er klar over er, at vedvarende støj kan gå ud over helbredet. Støj fra trafikken øger risikoen for stress, forhøjet blodtryk, hjertesygdomme, slagtilfælde, søvnbesvær og manglende koncentrationsevne. Især den vejstøj, som forstyrrer nattesøvnen, kan have konsekvenser for helbredet. Mellem 800 og 2200 danskere indlægges hvert år med sygdomme, der skyldes vejstøj i og omkring deres bolig. Og mellem 200 og 500 danskere dør hvert år for tidligt af sygdomme, som skyldes påvirkning fra vejstøjen. Det er derfor uklogt at overhøre støjproblemerne. Heldigvis er der mange måder at sænke støjniveauet på i almene boliger. Og hvis boligafdelingen står over for en renovering, er det en god idé at tænke støjdæmpning ind i den samlede renoveringsplan. Støjskærme eller jordvolde mellem trafikken og boligen er effektive midler til at sænke det indendørs støjniveau med op til 8-12 decibel. Det vil faktisk opleves som en halvering af støjen. Bygninger fungerer også som støjskærme. For eksempel kan garageanlæg placeres, så de fungerer som værn mod larmen. Det er igennem vinduerne, at vejstøjen nemmest finder ind i boligen. Når vinduerne skal skiftes, er der derfor god grund til at tænke over støjen. For en mindre merpris kan man nemlig få lydisolerende vinduer, som ikke alene reducerer støjniveauet med op til 10 decibel i forhold til almindelige termoruder, men som også giver godt indeklima og energibesparelser. Både lydskodder og lydventiler tillader den friske udeluft at komme ind og holder samtidig en stor del af støjen ude. Et ekstra lag glas i form af de såkaldte forsatsvinduer lægger også en effektiv dæmper på den værste larm, uden at man behøver at skifte hele vinduet. Vejstøj kan gøre det til en tvivlsom fornøjelse at bruge sin altan. Men ved at inddække altanen i glas, kan der skæres op til 15-20 decibel af larmen på selve altanen. Altså langt over en halvering af den oplevede støj. Facadeisoleringer er en stor omgang, men kan være nødvendigt, hvis de mindre tiltag ikke reducerer støjen nok. Ny, god isolering af bygningen dæmper støjen med op til 10-15 decibel mere end en ældre isolering. En helt anden mulighed er i samarbejde med kommunen at gå direkte til kilden. Lavere hastighed, vejchikaner og lyddæmpende asfalt er effektive midler til at skrue ned for støjen uden at røre ved selve bygningen. Når støjen fra kilden reduceres, bliver det udendørs støjniveau også lavere. Synes du, det lyder dyrt? Det behøver det ikke at være. Støjreduktion kan tænkes ind i den samlede planlægning, når boligorganisationens lejligheder eller udearealer skal renoveres. Så behøver det ikke at koste mere at få en rolig bolig. Så lad være med at overhøre vejstøjen. Få mere at vide om reducering af vejstøj i almene boliger på www.roligbolig.dk.